jo som rätt ung og fik måske ikke spille så meget, og man var langt hjemmefra, og det var tungt en gang imellom, men alligevel så var det, det var drømmen man fulgte, så jeg har aldrig angret på at jeg har, at jeg turte å dra ned. Og så har det jo bare blitt mer og mer spiltid og ja, en god utvikling, og klubben er, ja, det er det beste stedet jeg kunne ha kommet. Jeg tror noe av det absolutt viktigste er at man har det showt med det man laver, og at det er gøy å gå til trening, at man gleder seg til å gå til trening og er villig til å gjøre den jobben det skal gjøres. Både på håndballbanen, men også utenfor, at man er profesjonell og i styrkelokalene. Men det viktigste er jo helt klart at man liker det man gjør. Ja, Vilde, hun har kæmpe betydning for truppen, både på og uden for banen. Alle kan se, hvor dygtig hun er inde på banen og virkelig udvikler sig til at være en, måske en top 10-15 stregspiller i verden. Og der er også udviklingspotentiale i hende nu til at gå endnu længere op. Men derudover så har hun jo en vilje til at træne, en vilje til at hele tiden være bedre, som påvirker den træningskultur, vi har i Esbjerg, som vi gerne vil lave endnu bedre i en rigtig positiv retning. Så og hun har kæmpe betydning for vores klub i alle mulige aspekter, og derfor er vi også rigtig stolte over det som klub, men også rigtig glade på hendes vegne over, at hun nu får en meget fortjent hæder. Jeg synes, Vilde er en af dem, der har været foregangsmand også for Team Esbjerg, i forhold til, at man tør tage til Team Esbjerg, mens man er et ung talent og kan tro på, at man kan blive endnu dygtigere. Vilde kom til her nogle gange i sin tredje sæson, og som ung var hun jo dygtig og med et potentiale, men dem er der mange af. Men hun har vist igennem de her tre år, at hun bare har lagt på og lagt på og lagt på, og stille og roligt gået fra at være tredje valg i klubben, når hun blev hentet som ung talent, til at nu at være absolut første valg med rigtig stort ansvar. Så den dag, vi en dag skal sende hende afsted til en af de helt store klubber, og der har allerede været bud efter hende et par gange, jamen, så er det med stolthed og hendes præstation og det, vi har hjulpet hende med, men også som forgangskvinde til ligesom at kunne sige, at de næste kan også godt tørre at tage det samme spring fra Esbjerg og så op til de helt store klubber. Tak til alle, som har stemt for mig. Det sætter jeg veldig stor pris på.